Velkommen til den her video. I dag så skal jeg spille med Oscar igen. Okay. Så Oscar, går du lige i gang? Men jeg sidder dårligt. Okay. Den ene søster. Det var altså en ja, potentielt barn. Ja. Hvis hun er en lille. Ja, det filmer. Så hende skal vi simpelthen finde. Ja. Okay, så skal vi spille fødeluk. Ja, okay. Grethes mor og plejefar fik altså fire børn sammen. Tre af dem døde ved fødslen. Men datteren Cecilie er som halvsøster til Grethe. Thank you.
Altså, det er... Man har en søn, og som jeg ved, det er... Grete, er han Kasper Møllens Andersen her. Kom, Oscar. Kom, Oscar. Faktisk vil han ikke engang have sin arm. Vær lige. Så nu er spørgsmålet... Oscar, så skal der æderbomben med bare ræses. Frede inviterer på kaffe, for hans hustru har mere at fortælle om Grete. Hvad er stoppet, du hedder? Grete, har jeg stoppet?